Wir für euch braucht schon noch. Ja, level 75 på den her kontrol. Ja, for jeg transferede videre fra Xbox 360 til, til runneren. Men ja, i dag, der skal vi bare gå rundt og snakke med nogle folk. Ja, de er ret høje levels, men der er kun to. Så det kan være, hvis der hvis der sker for lidt, så kan det være, at vi nødt til at skifte session. Men lige nu, der synes jeg, at vi skal møde ham der i level 255. Ham skal vi over snakke med. Men ja, jeg har købt den her jagt. Jeg tror den kostede... Kan I huske, jeg fortalte jer om den der video, hvor jeg fik hvad der, de der millioner? Ja, det har jeg så fået, dem har jeg så brugt på biler og alt det der, men så købte jeg en jagt for sådan 8 millioner. Så jeg har ingen penge tilbage nu. Men vi har da en fed jagt og en helikopter og det hele. Så det vi gør nu, det er, at vi lige finder ud af, hvor ham der er. Hvad var det, han hed? Jeg skulle ikke huske. Når de tog de sammen. Ja. Han er MC Racer, vi skal hen. Åh. Oh, Houdini, står der. Nå, okay. Så er det samme, vi skal hen til. Så ja, vi ses derovre. Så er vi herovre, og jeg vil lige holde lidt længere væk, så jeg er sikker på, at jeg ikke bliver skudt ned. Det er sådan, jeg har mulighed for at gå off the radar. Okay. MC Racer er helt ude på vandet. Men det er den anden, ikke så ham. Kom der. Så lander vi der. Og lad os se. Og jeg går derind. Ham der ser også ud til at være AFK. Så lad os må lov til ham. Han er ikke AFK. Oh my god. Oh my god, dude. Ham han dør for hårdt nu. What now, okay. Nu var jeg ved med at blive skudt ned. Nej! Perfekt plan. Jeg skal bare have boet lidt før. Nej! Goddammit. God fucking dammit. Han er tagt rigtig ret hårdt, han der. Lad mig se ham. Han har ikke en bedre sniper end mig, men ham er noget der. Der er han. Sådan der, det må være der.
Come on. Got him. Wow. Skal jeg lige have hans chopper der. Bang. Så jeg skal væk herfra. Hold da. Bare lidt til politiet væk her. Han er der igen. Haha, got him. Oh my god. Fuck, jeg rammer godt. Ej. Det der, det er... Fuck. Oh my god. Morning. Han derovre. Got him. Ja, yeah, hvis jeg så det sidste skilt på mig, så... Så der er nogle flere joiner. Så vi skal måske til at komme efter dem lidt. Oh nej, der er med... Kom så, please. God damn it. Åh, jeg ser herovre ham her. Ja, åh, god damn it. Haha, get wrecked. On. Oh my god. Shit. Scheiße. Oh my god, my god. Lester, please hjælp mig. I'm guessing you don't want a back rub. How can I help? I can do it, but not for long. You'll have a minute. Nej, med dig. Oh my god. Jeg skal væk nu. Der sker mig noget. Okay, nogen, så står nogen folk er off the radar. Det er ret sikker på det her med over jagten. Vidste det. Jeg hører ham. Shit. Jeg hører en eller anden, der er en eller anden skyder efter mig. Dammit.
Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre nu. Kan jeg ikke spille det? Oh my god. Jeg havde ikke engang, jeg vidste ikke, hvor ham, der han kom fra. What? Oh my god, jeg begynder at skyde på det der hegn, det der irriterende. Nej, jamen hvorfor trykker jeg? Nej. Hvorfor trykker jeg X? Accepter han? Nej, det gør han ikke. Hej. Så vi har en på jagten, vi har en under den der bro. Så det er faktisk bare mig mod omkring 2. Han døde herovre. Hvor lå under jorden, var det herovre? Det var under. Jeg ved det, men de fandt mig. Nu skal de dø. Nu skal I dø, lille venner. Nu skal I dø. Nu skal I fandme dø. Nej, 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 nej. God damn it. Okay, så han er chopper. Nej. Okay, nu skal jeg væk. Men hvordan? Jeg skal ikke gå rummet nu. Kom nu. Jeg skal fandme væk nu. Og det er trælste der. Skynd dig. Han ses mig helt. Oh my god. My god. Oh my god. Oh my god, mit glas. Det er bare fuldstændig smadret efter den der krig. Han ved godt, jeg er her. Oh my god. Police chase. Fuck, det er godt der. Der er to efter mig, nej. Jeg gør ikke to efter mig, nej, det er for meget. Nej, der er to, der er en Kuruma og en T20. Han er stik i bomben, nej!
Oh my fucking god, fuck af! Nej. Oh nej, jeg skal væk. Den er 10-20, kommer. Jeg har en dag. Jeg skal ud på landet nu. Hvor de ikke kan få fat på mig. Jeg kører corona. Den anden corona kan godt køre med mig. Men det kan ham der 10-21, jeg kan ikke finde ud af at køre. Kom så, Lester. Jeg skal måske ikke vende, jeg skal måske bare køre. Jeg har 30 sekunder til at komme så langt væk som overhovedet muligt. Og det er i hvert fald det, jeg sker nu. Jeg skal bare væk. Gå væk for helvede. Sådan der. Kom godt stykke. Hvad har han? Var det en hydra, jeg lige så der? God damn it, nej, jeg har en hydra. Fuck mig. Kom så, nu skal jeg have min hydra. Oh, nej, ej, jeg har min hydra. God damn it. Hvad har jeg? Jeg skal holde væk nu. Jeg kan ikke bruge noget. Åh nej. Jeg tager bare ikke det her. Det ser ud til, at han ikke engang går efter mig. Yay! Der er en skærskud. Ja, man ud over kanten med dig. Nej. Men ja, det har da været intenst indtil videre. Så vil jeg komme væk her. Oh my god! Hvad laver du? Lad mig se. Nå, jeg er tilbage, når vi er inde i byen.
Så er vi her. Så er vi inde i byen. Okay, nu kommer Jet i hvert fald. Den er simpelthen ikke mic til mig. Den er bare flot til at køre her. Åh oh, nej. Han er blevet ud. Lad os se, hvad der sker nu. Der er to folk i en bil her. Vi kan catch dem her, hvis vi kører bag her. Kom nu, nu skal jeg skynde mig. Gør så. Og de har en skraldbil. Altså. Jamen jeg skal godt være, at jeg skal opgradere min Kurume lidt. Nej, han ramte mig. Goddammit. Okay, lad os få kommet ind. En tur. Lige nu. Nu ser den, nu ser den fed. Okay, han rammer godt. Tak skal du have. Der var en lige der. Goddammit. Han rammer godt, han rammer rigtig godt ham der. Jeg dokker mit hoved lige nu. Hvis jeg ikke dokker mit hoved der, så var jeg død. First person i Corona. Nah. Sådan der. Okay, nej, måske ikke. Dø, mand. Nej, okay, Lad os se.
Jeg ved ikke, om jeg kommer op på det der hus eller sådan, jeg ved det ikke. Jeps, jeg tror lige vi kører over til min jagt. Eller vi kører nok ikke, vi flyver. Hvad er både en body, har du mål? Nu skal jeg over til min ejer. Jeg er en slave. Så jeg skal finde en, der hedder Sourcrack. Der er sgu ikke nogen, der hedder Sourcrack. Nå, der er... Sourcrack. Nå, det er ikke en rigtig... Nå, jeg tror, det er sådan en rigtig spiller. Okay, så jeg skal vist derud. Ej, for helvede. Det kan vi godt nå. Lige for at collecte noget RP. Nej, for det er træls det der. Det er egentlig møg træls, når man tænker over det. Jeg kan bare rundt i det her område og chiller. Easter target. Hvad hedder han? Hvor er han henne? Kom ind. Er der en, der hedder Rip? Nej! Goddammit, nej, jeg ødelagde mit VIP-work. Han siger ikke skyde mig! Den bliver dræbt af. Oh my god. Hvordan går det op? Okay. Okay.
Ej, hvor helvede er der skrald, mand. God damn it. Nej. Kør, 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 kør. Nu skal de røve dig af. God damn it. Oh my god, vi får så hårdt flæk. Bow. Hvorfor kan jeg ikke ramme dem? What? Hvor fanden er han henne? Oh my god, jeg er så forvirret. Jeg er så forvirret. Jeg fatter ikke en brik, hvad der sker lige nu. Nej, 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 det er træls det der. What? Kan det være? Bro. Bro. What the fuck? Hvordan kan jeg ikke ramme ham? Wow, jeg er skrald. Nå, det er derfor. Nå, vi er jo alle sammen. Vi er jo alle sammen, mand. Sammen. Jeg kan da ikke skyde mig. Gør nu, jeg siger mig med.
Kom ind med dig. Han kan ikke dræbe os, det er bare pissegodt. Åh, oh, ja, det kunne han også godt. Men ja, det var det for den her video. Tak fordi I så med, og ja, vi ses i min næste video. Hej hej.